Ja, das ist völlig nett. Auch? Den Bürger. Ja, ja, selvfølgelig. Det er økologisk. Det er... Det er klart. Det brændte ikke en skid. Nå. Okay, det. Man skulle ligge et eller andet, sådan. Der kommer lige stå og hakker der, og så lige tryk en gang. Ja. Okay, det kunne være sjovt.